i dag. Man skal huske alting om mig. Så det er et brev til mig. Ja, det er fra din søster Karen. Og en gave. Og en købe. Ja. Den vil jeg se først. Ja, skal jeg hjælpe dig? Skal man tage med blitz? Den kan ikke gå af. Tøj, det er altid godt at få, ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvornår den er. Den er størrelse 40. Så er den god. Så er den god til dig, ikke også? Det er den. Den er pæn, ikke? Hvad er det for et stof? Ja, det er sådan noget af det her nymoderne, silkeagtige stof, ikke? Ja, det ser lækker ud. Ja, ikke? Den er fra din søster. Skal jeg hjælpe dig med at slukke det op? Ja, jeg kan ikke. Jeg ser her for mange tomme der. Det er de. Så kan man måske bedre læse. Hvor gammel er jeg i dag? 95. Ja, det står der også. Det kan jeg ikke få sige. Jeg har hele tiden troet, det var mindre. Ja, Karen bliver 80 næste gang. Hvad bliver jeg? Karen, hun bliver 80 næste gang. Ja, det kommer der. Det ved jeg ikke, det er nogen, der var på besøg. Skal jeg bruge blitskæm? Ja, det. Jeg har tog et billede af dig. Så vil jeg sende det ned til Karen. Ja, det kan jeg forstå. Så tænker jeg på dig og ser på billederne. Jeg håber, at du får glæde af min fødselsdagsgave, den lyse bluse, som Hanne har Det er den. været så sød at købe for mig. Ja. Den ser simpelthen dejlig. Ja. Hun kender jo din smag. Hvad skulle... Ja, er det dig? Ja. Det er ikke sådan, at der er to ved det navn. Hvad skulle vi gøre uden Hanne? Nå, det var da sødt af hende. Ja, hvad skulle man gøre? Uden mig. En rigtig glædelig fødselsdags ønsker jeg dig og dine gæster. Ha' det godt, kære Martha. De kærligste hilsner og tanker, din søster Karen. Det var sødt af hende. Ja, det var det. Okay. Det er så sådan noget, man kan... Ja, det er et brev. Ja, det er kortet. Og det, du læste op? Nej, det er et andet et. Kan du læse det? Nej, Skal jeg læse det for dig? der er noget, der svipper for mig. Ja. Der står, kære mor Martha, vi ønsker dig hermed hjertelig tillykke med din 95 års fødselsdag. Håber du får en rigtig god dag. Vi glæder os til at fejre dig sammen med dine sønner og svigerdøtre. De kærligste hilsner, Gert og Hanne. Ja, det var fint. Det var os. Og så er der en lille gave til dig. Og det er en lille gave. Jeg kan snart, det er morgensum. Morgensum har guld i morgen. Nej, var den køn. Det var godt, Martha. Var den køn. Tusind tak. Tusind tak. Den passer til blusen. Så Karen givet dig blusen, så har vi givet dig nederdelen. Det er også rigtigt, ja. Den havde jeg lige øjeblik, ja. Nej, så passer, så har du et helt sæt. Ja. Var den smuk?
Det var godt, Martha. Den pæn farve, ikke? Jo, det er det. Sjælen. Ja. Nu skal jeg pyntes. Så nu bliver du rigtig fin, ikke? Ja, nu skal jeg. Jeg så så længe vente på den elevator, og den drillede mig. Nå. For jeg kendte den ikke, og jeg synes, jeg er travlt. Ja. Nej, jeg må være gammel, så. Du er gammel. De gamle dyr. Jeg er gammel fjols, jeg skal gå med briller. Ja. Det behøver du ikke. Så har jeg lov til at le af. Jo, det må du gerne. Og den blomsterkøn der. Ja, den er også. Den urter på det. Ja, jo, det er rigtig flot. Men det var en, der stod i vinduet. Ja. Jeg ved ikke, der har den længe. Ja, den har stået her et stykke tid. Skal vi suse op? Hvor vil du suse hen? Nu sagde vi skulle. Du sagde, du ville lige køre en lille tur, så siger vi, at vi kan køre en tur hernede af. Jo, ja, vi kunne Christen. Og Ellen Skov. Og der. Hvad er det, I kigger på? Edith Norman Bunde. Vi kigger på navnskiltet. Nå, Og der. Else Marie Hofsø. Men så har de glemt mit. Det er Nej, glemt mit. du bor herhenne, skal du bare se. Hun hedder Sofie Andersen. Så går vi ind, så kan vi se dit herhenne. Jeg kender hende ikke. Nej, goddag. Du var til fødselsdag på det andet plejehjem. Ja, det er også en fin mand. Se, der står der der. Det har jeg på det. hvem bor her? Nå, mor. Kan du se det herinde, du bor? Ja, det er der også. Ja, Det er nu et sødt lille værelse. det er rigtig pænt. Det er det altså. Der er lige det, jeg har brug for, ikke Lige andet. præcis. Og det ser så pænt ud, Ja, ikke? det er absolut pænt. Med alle dine blomster. Det må jeg ikke glemme. Nej. Ja, det var så dyrt at smage den. Har du smagt den? Ja, men det var dyrt. Ja, dyrt. Det der 3 minutter, der kan få en bolig der, det er ingenting. Ja, så da der kom lydspor på, ikke, så... Hvad laver han? Han videofilmer. Han filmer. Der står ikke noget, hvor du var henne i går. Det var noget, jeg tænkte, så man bo derinde i begyndelsen. Ja. Til jul. Det kommer til jul, ja. Du flytter dig lige lidt. Vi er lidt i vejen. Bliver du filmet, hva' Martha? Hvor er det hyggeligt. Der står Gert og filmer. Jeg har set på trøjer. Og så med trekantede stykker ristet brød. Hvem var jeg skulle spise det med? Gitte, Gitte, ja, som jeg op og hente hende. hun kommer nu. Nå, så er der nogen derhen, jeg kender. Jeg ved ikke, om du kender den, Martha. Nej. Det var jeg ikke set. Ja. Nå, den hende kender jeg. Gør du det? Og hende, hun bor. Hun hedder Ellen. Ellen.
Eller fru Nielsen? Fru Nielsen, ja. Ja. Det var Martha, der spurgte, hvad du var, du ved. Så siger du hedder fru Nielsen. Ja, altså, det tror jeg mere. Hvad står der? Ja, det er noget, der skal skylle på ned med. Ja. Nej, Du skal til hvad er det? det er hvidvin. Den der flaske. Det er en italiensk hvidvin. Kan du se, hvem står på den, Martha? Det er hvidvin. Det kan du godt lide. Ja, det kan jeg spise. Det kan jeg spise. Det kan du spise med ske, ikke? Og nogle gange så får du lidt sukker i, ikke? Jo, ja. Pas nu på bolsjet. Tak. Ellen, vil du have et glas hvidvin? Hvidvin? Ja. Vi ses i aften, når vi skal ned og spise. Ja. Farvel, farvel. Du har sagt en sushi kl. 2. Kommer igen i aften. Jeg er kvart 2. Ja, men jeg går bare ned og henter. Nej. Det er meget bedre. Du har taget et par stykker. Jeg tror da ikke taget par stykker. Jamen, du bruger da blitz med dit kamera, ikke? Jo. Så er der måske lige pludselig. Ja. Ja. En ordentlig blitz, den der. Nej, det er den- ikke en blitz, det er jo en... Det er jo lyskanonen. Skål, Jamen, det giver kun lige, ja. Ja. Tillykke med din mor. Men de 75. Tillykke med vores 5 mor på 75. 95. Kurt, han kigger nok lidt, når han kommer. Ja, han er et år ældre end sin mor. Skål. Skål. Hvad Min bror, jeg har ringet så mange gange. Hvor er I henne? I gemmer jer. Hej, Eden. Jeg har sgu ringet i sommerhuset også. Jeg skulle have taget slet på. Jeg har jo ikke rigtig nogen slet. Jeg tror ikke, du skal lægge det på båd. Skal vi lægge den inde? Hvordan går det? Nogle op og ned. Vi lægger den her. Vi lægger den her hen. Det er ikke godt, I skulle så tit. Nå, det er Kurt, der kommer. Det er Kurt ham her. Ja, tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have. Nu har du fødselsdag. Ja, Ja. nå, det er den. Hej. Vi skal... Da jeg kom der sidste gang, der troede nogle bedre. Forkert filmet. Nå ja, jeg var godt overrækt dig den her, ikke? Familiens vejen. Du har fødselsdag. Jeg skulle hilse fra Det er Karen. noget til dig. Det er noget til hører noget dig. af det. Kunne hun høre noget? Det er en lille fødselsdagsgave til dig. Det var meget tydeligt. Ham Ja, hjemme. Og mig. det gik meget For fint. Ellen og mig. Jeg skal lige se, hvem det er. Det er for Ellen og mig. Det er jo ikke Kurt er sammen, selvom det hun siger det, Jeg så det er siger, jo ikke at talt sammen i år. det Jo. Nej, det var også nogle år siden efterhånden, ikke? Og det er noget, der kommer til at dufte så godt, kan jeg godt fortælle dig. Nu siger jeg det ikke mere. Så er det godt. Nu har du lidt at rette dig efter at gå efter. Okay. Var der meget stort her? Ja, det må det være. Det kan være lige, at du skulle hjælpe din mor med at lukke det der. Ja, det godt. Nej, der er det elastik. Nej, den hun er Nu med. er den der. Ja, nu kan det godt være, Skal jeg hjælpe dig lidt? Han, Men det er nok det, hun ved med at sige, den har hun selv lavet. Ja, meget slageret, men Ja, men det fingrene, der er ikke noget. der står de der Fingre, de her, det har været. foræret, og sidste år De ude er i ikke, pose. de er ikke i orden. De Hjælper dig, nu Ja, hjælper kan du dig. plads det på din Tak skal du Tak for Så lån. den her. Jeg vil sige tak for lån. Jeg har været udsagt, det er de gode mor. Ja, Din din søn er et år Jeg kender du godt, ikke? Eller ældre end din søn. Og jeg har ikke kan ikke se. Det kan man da ikke kalde det. Det er en, du plejer at bruge, så kommer du til at dufte så godt, ved du nok. Og han fotograferer Du derovre. kan jo godt lide at dufte godt. Jeg kan ikke læse, hvad der står. Nej, men det skal her også til at tage i håret. Ja, ja. Og så er der et kort. Om det der, det er man så tit ud for sådan noget, at der kommer sådan noget fra. Nå ja, Men du kan godt få det til at ja, blive de andre ting. jeg sletter det bare efterhånden, som det kommer frem i vinduet der. Så når det er Det er slet det, så der kan jeg godt Men komme. der kommer der en Vil du have masse lidt på? forskellige ting frem. Vil du dufte? Hvad er det for noget, du sletter? Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg har gjort. Men hvad er det for noget, du er nødt til? Er du nødt til at slette det? Ja, Den er god, hva'? det er sådan set nødt til, for at kunne bruge i kun. En af mine sønner, tror jeg. Det var hun. Jeg kunne ikke finde en kur, der er stor nok, så du får 2. Her. Ja. Har jeg her? Du sætter det her.
Det er blomster. Mere blomster. Det er blomster. Nå, det var da dig, der skal vi ikke bruge væske. Nej, Katten får du ikke, det er min det er egen. en stemme, jeg hører. Hvad siger du? Det er Else. Det er Else. Ja, hun kommer over og hilser på dig nu. Skal jeg pakke den ud? Ja, det kan man nok. Du sidder på natten og kæmper. Ja, jeg skal lære efter en Ej, hvor er det flot. Stolen og venter på dig. Ja, her. Den står væk på dig længe. Den er sjælden. Kortet sidder nede på den her. Den hører med til der. Tak, mand. Man kan se på mig, jeg er 95 år. Og der var nogen, der kom op, da vi spiste for os. Og der blev dernede og spiste. Jeg tror, det var 50. Ja, det er for os. Det er for os. Det er samme. Jeg har ikke foto. Jeg kan slet ikke se mig over på bare buket blomster. Jeg føler det heller. Jeg er ikke syg. Du drukner i blomster. Hvad er det? Den der til? Er der computer? Og se her, Martha, der er mere her. Den glemmer jeg altid at holde derude, for jeg holder dernede. Så går der 5 kilometer i regnvejr. Jeg havde set dig ved. Ja, jeg ser nu lidt mere appetит. De sætter det alderen, du. Det viser, at jeg sætter den lige over, så kommer jeg med det. Det er godt. Sæt dig ned. Det er en flaske. Min eller min. Har du givet den? Og fint flage, hva'? Det var ikke. Du drikker vand, så ved jeg det. Jeg har et flage i dag, kan du nok se her. Nå, han er helt Det er min mors. Nej, det var en af de morsager, der forskød før. Når Else ligger her. Jeg har en til. Skal jeg lade den ligge? Jamen, varmen kommer nu. Du er frem og fiske. Der fangede jeg 20 punkt torsk, du. Det er fra Magnus og Else. Du regner, når du var mig. Nej, den der øbel kan ikke fange noget på. Jo, du var med, da du Står på en fangede gale alt side. det der. Der er noget galt med det skib, du. Nej, det var... Vores mor, hun hører som en indianer nu. Fantastisk. Den sidste mohikaner. Den sidste mohikaner. Vi kan tage en bag. Her gør vi det. Hanne, ser du der der? Du kan også hjælpe. Ja, jamen det kan Hanne. Nej, det kan Gert. Ja, den skal fotografere. Så kan Kurt sidde der. Den. Jeg sidder lige siden af. Du sidder bare og Men det gik altså godt. det kan godt være farligt, fordi han ikke tolererer andre valgte end den egen. Det var en meget smuk buket blomster, dine børn havde sendt. Meget flot. Man behøver ikke komme sand på det her. Ja, det er
Ja. Det er sådan forskellige salat med champignon og løg og tomater og... Det er lækkert. Det er også gjort med. Det er lækkert. Er det mig, eller er det med? Ja, begge dele. Så vi kører det sidste? Ja. Vi får ikke noget med. Det er meget lækkert. Sådan. Den har kartofler, den har Sauce. Så får vi lidt rødvin også. Sådan. I sidder helt over i hjørnet. Nej, han skal vand i sit glas. Prøv selv. Jamen, velbekomme. Tak skal du have. Ja, det gør man som Europa i skoven. Som man får. Det var ikke sjovt. Han styrer det. Ja, tak. Hvad, man skal tage nogle billeder, der ikke er? Kanerne går ud på Vestervoldgade med bare røv og sokker på. Det fyrede, altså han fik valget mellem selv at se op og blive fyret. Ja, han vil ellers fyre, så får han sikkert noget. Han er gået ned ad Vestervoldgade med det bliver da godt. Ja, men det er ikke ordentligt. Jeg kigger deroppe på Nordsjælland. Nej, det er altid. Jeg er bedst i Nordsjælland. Vi har hjemme en til. Jeg har 5 til det. Det er lige været dårligt. Ja. Nej, han tog sig det. Nej, han viste lige alle tænder. Altså, vi skal få... Alle de billeder far med på, det var ja. Sådan der. Det er jo mærkeligt, at jeg går udenom. Det bliver bedre, det her. Helt afgjort. Så kommer han igen. Du skal proppe med. Perfekt. Martha, hvad siger du så? Her. Hvad siger du så? Den er på min gode side. Ja, er det din gode side? Er det din bedste side? Nu skal vi spise det, mens det er varmt. Et stykke med container. Ja, det er lækkert. Ja, det er nydeligt. Og så siger det Ja, så tror jeg snart, de er døde. Hold da, nu er det ikke serviet, der er faldet på gulvet. Nå, hvad Martha? Ja, det var snart. Det var til at spille med. Ja, det er spille meget fint. Næsten. Næsten. Det kender jeg, ja. Den har jeg lavet mange gange. Ja, det var det, du siger, det Is. Det er isbombe, og der er 3 slags is indeni, når I skærer. Det vil sige, at vi skal skære 3 forskellige steder? Ja, faktisk. Hvis I skærer på den led der, så kan I dele. Når man starter fra bunden? Ja. Du skal ikke spise det grønne, vel? Jo, det kan man også spise citronmelisse. Nå, det smager dejligt. Lille plastik. Det er det der persille, vi snakkede om før. Nej, citronmelisse. Ja. Der er der håb for det hele. Ja, jeg kan se det. Ja. Velkommen. Det skal jeg små stykker. Starter med fru Martha. Det er kun en spøj, ikke? Jeg kender den.
Kender du mig? Kender. 50, 70 år snart. 70 år. Ej, det er lidt overdrevet, ikke? Det føles lige stadig. Det føles som lige stadig. Er det mit eller dit, den her? Det er mit. Bravo. Hvor er bifaldet? Smukt. Skal du bare vi sætter lige dine fødder heroppe. Sådan. Så kan du sidde og hvile fødderne, ikke? Det eneste, der ikke var så godt, synes jeg, er sådan, at det er salt. Bare tryk der. Ja, det gør vi så. Det er også salt. Ja, salt 5%. Sådan. Så, Martha. Var det en god dag? Det kan ikke sige sandt. Ja, det var godt. Skal vi tage en gang, nej, vi skal ikke være. Hvad siger du? At den vej, vi skal. Ja, vi tager elevatoren, ikke? Kan du lige holde den? Så gør det ikke. Så går den op igen. Magi. Kommer vi ind her så. Til Oscar-uddeling. Ja, det er rigtigt. For de gamle hjem. Nu går de gamle hjem. Hvor er Edel? Hun er lige i baghjulet. Hun er i baghjulet. Ja, det er baghjulet. Åh! Pas på! Hej.